on an airplane. Vi står bare her til en verdensmøde. Men det kræver altså en del arbejde, at vi skal have støvet den af jo. For 3 mand, der tager det vel en uges tid. Lad os tage dem der op, de ret fede faktisk. Det er så dem 1-32. Ja, tag det med hjem. Brug det som du vil. Ja, det. Skal jeg prøve at se hjelmen på? Det kunne være meget sjovt. Skal jeg? Ja, det er sjovt. Det er mit udstyr, det her. Det kan jeg fortælle i sætte. Det er jo ikke en gang, jeg er on an airplane.